kæmpe hul i den danske statskasse. Og for at få det fyldt op med nogle penge, så har regeringen noget foreslået i går, at der skal være nulvækst i det offentlige, i den offentlige sektor i de næste 3 år. På den måde så vil de spare i alt 27 milliarder kroner, altså 9 milliarder kroner om året. Det er jo ret mange penge, kan man også sige. Nulvækst, det vil betyde store nedskæringer i den offentlige velfærd. Det vil betyde, at sygehusene, skolerne, plejehjemmene skal spare penge. Fordi nulvækst, det lyder måske som om, de har de samme penge, som de plejer at have. Men i virkeligheden, så betyder det, på grund af det, der hedder inflationen, som jo gør, at pengene bliver mindre værd hele tiden, at man reelt skal skære 2-3% ned om året. Og det er ret meget, fordi der i forhold er blevet skåret så meget under den her regering. Så kan man spørge sig selv, men det er jo ikke regeringens skyld. De kunne ikke gøre for det, fordi den økonomiske krise og alt muligt, der har gjort, der er underskud på statsfinanserne. Og det er også det er dels rigtigt nok, men det er faktisk ikke helt rigtigt, fordi regeringen bærer også en del af ansvaret for det underskud og den uholdbare situation, der er i den danske økonomi. Det er nemlig sådan, at de ufinansierede skattelettelser, som regeringen gav tilbage i 2007, som nåede valgflæst dengang, de har faktisk været med til at grave det hul i statskassen, som er der nu. Så regeringen har selv en del af ansvaret for den situation, som dansk økonomi er i. Man kan også spørge sig selv, jamen hvad kan de gøre? Der er hul i statskassen, vi er nødt til at finde pengene, så må der blive skåret ned. Det er faktisk heller ikke helt rigtigt. Der er også en anden mulighed, en anden måde at gøre det på. Socialdemokraterne og SF har jo fremlagt et fælles skatteudspil, der hedder Fair Forandring, der blandt andet laver en ny millionærskat, som de rigeste skal betale. Der laver nogle afgifter på folk, der kører meget bil, og dermed sviner af miljøet og andre ting. Og det skatteudspil, hvis det bliver gennemført, så giver det faktisk et overskud på 5 milliarder kroner om året. Det vil sige, at over halvdelen af de penge, der skal findes, de var fundet der, som man ikke skulle skære på de offentlige finanser, på den offentlige velfærd. Så regeringen med dens nulvækstforslag vil altså smadre den offentlige velfærd i de næste par år. Den har selv været med til at have ansvaret for, at der er kommet et problem, og den kunne løse det på en bedre måde.